ved at gøre mig nervøs. Ja, det kan du sagtens sige. Det er første gang, vi skal have udenlandske forretningsforbindelser til middag. Og du ved, hvor forventet den slags mennesker er. Jeg skal nok udfolde al min charme. Ja, tak. Mrs. and Mr. Chesterfield. Tavarich Mikhail Ivanovich Tjernjakovski med frue. Madame et Monsieur Pierre de la Lune. Prøv lidt af den russiske salat. Watch! Nichevo! Den gang du smilte glad, jeg huskes der jo, dufte lykkens powerblomst for mig. Nu da det ser, kun ånd og sol. Og nu, mine damer og herrer, kommer aftenens klub. Mesdames et messieurs, Tavarici, ladies and gentlemen, et stykke natmad med Houlbergs Spegepølse. Åh, nu bliver det! Excellent!